det nu er tid til magasinet Penge. Hvad gør du, når du gerne vil have en CD med en af dine favoritkunstnere? Går du ned i pladeforretningen og køber den for 149,95, eller henter du den bare på nettet uden at betale en krone? Velkommen til magasinet Penge om piratkopiering. Der er næsten ingen grænser for, hvad du kan finde på internettet. Det er jo blevet en slaraffenland, altså, hvor man kan gøre stort set, hvad man vil. Men det er ikke alle, der husker at betale for det, de finder. I stedet for at købe en hel CD, kan man så downloade lige præcis det nummer, man gerne vil høre. Alligevel så bliver man da fristet. Og der er rigtig mange, der bliver fristet. Men det er tyveri, mener dem, der har rettighederne. Det, at der finder så massive krænkelser sted i ophavsretten, er et kæmpe problem. Andre er helt uenige. Grundlæggende ser vi det som en positiv ting for samfundet, at internettet har gjort det muligt for os alle sammen at få adgang til viden og kultur på den måde. Og imens der diskuteres, gør stadig flere af os som ham her. Så længe tingene ligger tilgængeligt, så bliver man ved. Det er altså ulovligt at kopiere en CD gratis på nettet, men også fristende nemt at spare de 149 kroner. Så nemt, at millioner af mennesker verden over gør det hver eneste dag. Hvor nemt det er, det skal vi se lige om lidt, men først skal vi hjem til 20-årig Lasse. Han er rigtig dygtig til at udnytte nettets mange muligheder. En netpirat logger på. Skibet er ladet med ulovlige filer. Avatar-film, og så har vi i HD-kvalitet i Blu-ray, rejsen til Saturn, brødende lødhjertet. Og så har vi High School Musical 3. Og det kræver ikke et snørklet skattekort at finde frem til guldet. Så kan vi simpelthen lige ind og søge på Kim Larsen. Og så kan jeg simpelthen gå ned og sige, jeg vil egentlig gerne have luft under vingerne. Bag computerskærmen sidder 20-årige Lasse. Han ved, at han bryder loven, og derfor er han anonym. Ligesom millioner af andre netpirater bruger Lasse et særligt program til at downloade. Altså til at hente det ulovlige materiale ned på sin computer. Lige nu på eMule, der har vi 67 millioner brugere, og der er 187 millioner filer tilgængelige lige nu. Programmet sætter ham i forbindelse med de brugere, der har den film eller den musik, han ønsker. Alt det blå herinde i feltet, eller det, der er farvet, det er det, som jeg kan få. Det er det, som er tilgængeligt. Så kan vi på. På den måde kan han hente en film eller et musikalbum i små bidder fra mange forskellige netpirater på samme tid. De grønne, dem har jeg simpelthen forbindelse til og i gang med at hente fra de mennesker. Programmet er baseret på teknologien peer-to-peer, som kræver, at Lasse ikke kun downloader, men også uploader. Upload betyder, at han lægger materiale ud på nettet. På den måde bliver der ved med at være materiale tilgængeligt til alle netpirater. Det, du henter, det giver du tilbage igen. Det vil sige, at når jeg har hentet for eksempel rejsen til Saturn, for eksempel, så sletter jeg den ikke, eller brænder den ud, altså fjerner den fra min computer. Det gør jeg ikke før, at filen igen er sendt ud til andre brugere 100%. Lasses seneste høst er storfilmen Avatar. Avatar, det er jo en film, som mange de snakker om, og så tænker man, fedt, den vil man da lige se. Og så henter man den, og så kan man se den, når man har den på computeren, så er man ikke bundet til at skulle gå ud i biograf på et bestemt tidspunkt. Og det var der andre end Lasse, der tænkte, da Avatar kom frem sidste år. Samtidig med verdenspremieren kunne den nemlig downloades ulovligt på nettet, og det resulterede i en uofficiel piratrekord med 500.000 downloads i dagene efter premieren. Vil du have set Avatar i biografen? Nej. Også musikindustrien er hårdt ramt af pirateriet. Den internationale sammenslutning af pladeselskaber, IFPI, anslår, at hele 95% af den musik, der bliver hentet på nettet, smyger sig uden om kasseapparatet. Så længe tingene ligger tilgængeligt, så bliver man ved. Men Lasse gør det ikke kun, fordi det er nemt. Han mener også, at priserne i butikkerne på både musik og film er for høje.
Det er for dyrt, og så skal man huske at aflevere filmen, ellers får man en bøde. Og så også det med Blockbuster, de lukker. Det gør internettet ikke. Der er en lovlig løsning, der hedder, at du kan gå på biblioteket og låne det lovligt. Hvorfor benytter du dig ikke af det så? Så skal jeg aflevere det igen. Og der er mange, der ligesom Lasse vælger den døgnåbne computer. Ifølge en undersøgelse fra internet- og tv-udbyderen UC, henter hver sjette dansker mellem 20 og 65 år jævnligt spillefilm på nettet uden at betale. Eller også får de en hjemmelavet kopi af venner og familie. Hvis en ven lige spørger om en kopi, jamen så har jeg dem jo liggende, så kan jeg lige tage en kopi i stedet, hvor jeg skal ind og enten finde dem på computeren eller hente dem igen. Og for Lasse og hans venner går der sport i netpirateriet. Den, der finder tingene hurtigst og får dem ned hurtigst og har det i bedste kvalitet, det er en guldmedalje. Så kan vi komme derind. Og Lasse er ikke bange for at blive opdaget. Han betaler nemlig et lovligt sikkerhedsfirma for at få omdirigeret sin internettrafik igennem en computer i Tjekkiet. Den står i byen Visoka. Og der... På den måde ligner Lasse en tjekkisk netbruger, hvis dem, der jager folk som Lasse, skulle få færden af hans ulovlige filer. Det er simpelthen et lag, der ligger uden på ens internettrafik. Det er lidt det samme som at gå med slør i byen, kan man sige. Men de ved, man er der, men de ved ikke, hvem man er. Lasse har altså taget sine forholdsregler, men han mener, det er urimeligt, at han skal stemples som kriminel og skjule sig, fordi han bruger internettets muligheder. Det er så almindeligt, at man føler sig ligesom alle andre på gaden, at det er hver mands eje. Det er bare noget, man gør, ligesom at stå op om morgenen. Lasse fortsætter ufortrødent, og det er han bestemt ikke alene om. For selvom det er ulovligt, så er det fuldstændig almindeligt at hente film, musik og bøger på nettet, uden at betale for det. Vi går op og trykker på søgefeltet. Skriver for eksempel Medina kun for mig. Ulovlige downloads er ikke kun en fest for iPod-generationen. Alle aldersgrupper og samfundslag er med, det viser undersøgelser. Det er ulovligt, når man henter musik, bøger, film eller billeder ned fra nettet, som andre har rettigheden til, og som de dermed er berettiget til at få betaling for, når det bruges. Hvert sekund døgnet rundt står millioner af computere verden over og henter og uploader film, musik, computersoftware og spil ulovligt. Og hver gang fildelingstjenester bliver lukket, vokser nye op. I Danmark bliver det ifølge musikindustrien til mellem 150 og 300 millioner kroner, som danske musikere og deres pladeselskaber taber. På verdensplan kan det gøres op til fantasillioner, hvis man spørger pladebranchen. When you are ready. Og så er der filmene. Omregner man de ulovlige downloads til solgte biografbilletter, går filmindustrien glip af svimlende beløb, fordi millioner af mennesker gør som Lasse i stedet for at betale. Men kan man stille regnestykket sådan op? Nej, mener piratgruppen, der er et netforum for fildelere. Holdningen er, vi stjæler ikke, vi kopierer bare. Og det spændende ved internettet er jo, at det at lave kopien, altså mangfoldiggøre produktet og distribuere det ud, det koster ingenting. Piratgruppen bliver bakket op af en svensk undersøgelse fra 2005. Ifølge den får de fleste fildelere en øget interesse for musik ved at downloade. De køber flere koncertbilletter og mere musik. De ulovlige fildelere bruger altså ifølge den svenske forskning flere penge på musik, end andre gør. Det afviser rettighedsindustrien. Ifølge dens undersøgelser bruger mange fildelere ingen penge på musik, og det betyder for eksempel, at antallet af musikudgivelser falder drastisk i nogle lande. Derfor efterlyser IFPI en effektiv indsats over for piraterne. Og for at gøre forvirringen total, en undersøgelse fra amerikanske Harvard Business School viser, at der ikke kan påvises et fald i antallet af solgte CD'er på grund af ulovlig fildeling.
Tilsyneladende kan man altså finde en undersøgelse, man kan lide, uanset hvilken side af diskussionen, man hælder mest til. Det, man siger, er man selv. Det står i Aktuelt, at du er en flødekarmel. Og hvem mister hvad ved ulovlig fildeling? Et eksempel. Anders Mattesens film, Tærkel i knibe, fik en uofficiel pirat-download-rekord herhjemme. Men den officielle DVD blev også en af de mest solgte, og filmen endte blandt de 10 mest sete i danske biografer. Leteri calls me scoundrel. Og Avatar med den internationale piratrekord har for længst tjent sig selv ind adskillige gange. Filmen har som sagt en uofficiel rekord i antal pirat-downloads, men den tegner samtidig til at blive den film i verdenshistorien, der har tjent flest penge ind. Det er både billigt og bekvemt, og måske derfor er det ikke kun hærdede pirater, der bevæger sig ud over lovens rammer på nettet. Da vi spurgte på gågaden i Kolding, så mødte vi flere helt almindelige danske borgere, der slet ikke var klar over, at de tit overtræder loven. Gør I noget ulovligt på nettet nogensinde? Nej. Selvfølgelig ikke. Men det skal man ikke være så sikker på. De fleste af os kommer nemlig til at bryde loven, når vi går på nettet. Hvad end det er bevidst ombord på piratskibet, eller bare som tilfældig surfer. Det kan bare være, hvis der er et eller andet billede, jeg synes, der er rigtig fint, og jeg synes, jeg kan bruge til måske noget med skolen, eller måske lave om på det, eller sådan. Det kan man jo godt komme til. Billedet kan være nok så fint, men hvis du ikke har fået lov af rettighedshaveren til at kopiere det, eller hvis det ikke fremgår hjemmesiden, at kopiering er tilladt, ja, så er det ulovligt. Det er jo blevet en slaraffenland, altså, hvor man kan gøre stort set, hvad man vil. Ikke også? Det er jo nærmest blevet. Ikke? Altså, hvordan rettigheden er, det tror jeg ikke, der er mange, der ved. Må du for eksempel lave en kopi af et musiknummer, som du har købt og betalt på nettet, og forære kopien til din veninde? Det vil jeg tro. Jeg ved det faktisk ikke, men det vil jeg nok gøre i god tro, for jeg har betalt for nummeret, og jeg godt må dele ud af det. Men det er ulovligt. Selvom du har betalt for musikken, må du ikke lave kopier af den til personer uden for din husstand. Reglerne står skrevet i den her bog, Ophavsretsloven, og den er forældet, mener piratgruppen. Ophavsretsloven skal laves grundlæggende om, mener vi. Og det kan godt være, at pladeindustrien og andre rettighedshavere bliver nødt til at kraftigt revurdere deres forretningsmodel. For som loven er i dag, bliver mange helt almindelige mennesker, uden måske at vide det, til kriminelle. Når det er lige et nummer, jeg skal ind og høre. Jeg synger i sangkor, så jeg skal lige ind og høre et nummer. Så går jeg mange gange ind på YouTube. Og det er Mogens Pedersen ikke ene om. YouTube havde i januar 1.663.000 danske brugere over 15 år. Hver brugte de i gennemsnit 2 timer på at se videoer, filmklip og høre musik. Er du sikker på, at de videoer, du ser, der er blevet givet tilladelse for dem, der har lavet dem, til de ligger på YouTube? Jeg tror egentlig nok, når nu man downloader eller uploader noget til YouTube, at man så klikker af, at man har rettigheden til det klip, man lægger op. Så ja, det føler jeg mig meget tryg ved. Men tryg er ikke det samme som lovlig. Når man besøger YouTube, kan man nemlig ikke være sikker på, at for eksempel Kim Larsen har givet tilladelse til hvert upload af de over 2.000 koncertoptagelser, musikvideoer og sange, der popper op, når man søger på hans navn. Der er mange, mange kugler, der går min næse forbi. Men det skal ikke gå ud over Mogens og Karina på gågaden, mener piratgruppen. Vores mål er, at folk ikke skal kriminaliseres for at dele viden og kultur på internettet. Grundlæggende ser vi det som en positiv ting for samfundet, at internettet har gjort det muligt for os alle sammen at få adgang til viden og kultur på den måde. Det kan godt være, at man egentlig skulle prøve at holde et øje med, hvad man gør og hvad man må. Hvis folk regelmæssigt bryder loven, så mister de respekten for loven. Og det er et alvorligt problem for vores samfund. Og der er rig mulighed for at bryde loven, uden lige at være klar over det. For eksempel i den såkaldte dobbeltgængeruge på Facebook. Her blev Facebook-brugerne opfordret til at udskifte deres profilbillede med et billede af en kendt person, de synes, de ligner. Hvilket billede lagde du ud der? Et billede af Mr. Bean. Og hvor fandt du det hen? Jamen, det fandt jeg på nettet. Så jeg vil spørge igen, er I helt sikre på, at I ikke laver noget ulovligt, når I surfer rundt på nettet?
Nej, det er vi ikke længere helt sikre på, vi ikke gør. Ja, man kan altså hurtigt komme til at gøre noget ulovligt på internettet. Og hvor mange penge filmselskaberne, pladebranchen og kunstnerne selv går glip af på den konto, det bliver diskuteret over hele verden. Men der findes ikke noget klart svar. Jeg ved til gengæld godt, hvad jeg har givet for den her helt nye CD med Rasmus Seebach. 149,95 har den kostet, men den kan jo altså også hentes helt gratis på nettet. Det vil jeg selvfølgelig ikke gøre, for det er jo ulovligt, men derfor er jeg på vej hen til antipiratgruppen, som jagter netpirater herhjemme. Og de ved lige præcis, hvad for nogle metoder piraterne benytter sig af. Hej Nikolaj. Hej. Tak fordi jeg må forstyrre dig, og du vil hjælpe mig. Ja, selvfølgelig. Jeg har været i byen og købt den her Rasmus Seebach CD og givet 149 for den. Hvis du nu skulle downloade den, ligesom piraterne gør, ja, hvor hurtigt ville du kunne gøre det? Jamen det kommer an på, hvor mange brugere der tilgængeligt gør det lige nu, og hvor hurtige hastigheder de har, og jeg selvfølgelig selv har. Men den måde piraterne gør det på, så vil jeg tro, at det vil tage en cirka 5 minutters tid. Okay. Jamen, hvis du går i gang, så vil jeg nemlig prøve at tage tid og se, hvor hurtigt man kan gøre det. Ja, ja? Det prøver jeg. Fint. Så er den vist ved at være færdig. Ja. I bedste tv-køkkenstil, så har vi altså snydt lidt med tiden, for det tog faktisk lige omkring 10 minutter at få downloadet den her CD. Ja. Det var lidt længere, end du havde regnet med, Nicolaj. Ja, men som vi sagde, så kunne vi jo kun sige en cirka tid, og det, vi kan se, hvor mange der deler den lige nu, men vi kan ikke se, hvor hurtigt de deler. Nej. Og det var simpelthen det. Så 10 minutter, det er, når det er langsomt, og 5 minutter, det er, når det sådan er nogenlunde almindeligt. Ja, ja, ja. Men altså 10 minutter, og så har man sparet 149 kroner, det giver jo også en meget god timeløn på omkring 900 kroner, så har man faktisk overhovedet ikke lavet noget imens, og man kunne måske også downloade noget mere undervejs. Så det er måske ikke så underligt, at der er mange, der føler sig fristet. Herinde hos Antipiratgruppen, der arbejder de på højtryk for at få stoppet den ulovlige nettrafik, og vi har kigget lidt nærmere på Nikolaj og hans kollegers arbejde. Jeg starter med at gå ind på Pirate Bay. Nikolaj Clausen er ude efter dem, der lægger musik og film ulovligt ud på nettet. Så vil jeg prøve at finde noget dansk musik. Hans våben er piratens egne fodspor, IP-adressen. Så har vi et IP-nummer her. Vi slår op i RIPE. Så viser den os, at det er en CyberCity-bruger, som deler det her med dine album lige nu. Når Nikolaj har gjort sin del, går antipiratgruppens jurister til en dommer og beder om en dommerkendelse. Med den i hånden kan de bede internetudbydere som CyberCity om at udlevere navn og adresse, der hører til IP-nummeret. Med mindre piraterne gør som Lasse og dirigerer trafikken omkring en tjekkisk landsby. Det gør det vanskeligt at finde ham, erkender antipiratgruppen. Det er selvfølgelig lidt sværere at finde det, når folk de bruger nogle IP-adresser, som tilhører eller som hører hjemme i udlandet. Okay, det her, det er en kaffe latte. Ja. Ja, midt i februar gjorde Nikolaj en god fangst. Og så ser vi den her sorte kugle, den er blevet uploadet. Eller ved at blive uploadet. Det er det så godt nok ikke, Trunte, hva'? Sorte Kugler er komikeren Anders Mattesens seneste film. Sorte Kugler udkom officielt på DVD den 23. februar, men et godt stykke tid før kunne den hentes ulovligt på nettet. En ung mand fra Herning er mistænkt i sagen, og det at uploade materiale er i jægernes øjne en skærpende omstændighed. Det er klart, at dem, der byder ind i fødekæden med materiale, er selvfølgelig noget, vi er mere opmærksom på at komme efter, end dem, som bare bruger de pågældende tjenester. Det er en relativt ny holdning. Indtil for få år siden sendte antipiratgruppen regelmæssigt store betalingskrav med posten til hundredvis af danskere, der efter gruppens mening havde downloadet ulovligt materiale fra nettet. Målet var at stoppe pirateriet og indkassere penge, mange penge, til rettighedshaverne. Men den fangstmetode gav domstolene ikke meget for. 4 landsretssager viste, at IP-adressen ikke er nok som bevis, og derfor må gruppen i dag skaffe fysiske beviser som CD-skiver og harddiske for at komme nogen vegne i retssalen. Hvis beviserne er gode nok til en dom, falder den økonomiske hammer. Men spørgsmålet om, hvor meget rettighedshaverne må kræve i erstatning, har sendt en sag til Højesteret.
Rettighedshaverne vil have 70 kroner for en piratkopieret film, og mellem 8 og 10 kroner for et musiknummer, plus en erstatning oveni. Men de endelige beløb må vi vente med at få, til Højesteret har talt næste år. Og her vil vi gerne have bragt et tal for, hvor mange danske pirater antipiratgruppen foreløbig har fået dømt. Men det tal har vi ikke kunnet få. Vi ville også gerne have fortalt, hvad det koster at jage piraterne, men det tal kan vi heller ikke få af antipiratgruppen. Så om det er en god forretning for rettighedshaverne, ved vi ikke. Spørger man piraterne selv, er den intense jagt på dem spild af penge. For der vil altid være en løsning på at omgås de spærringer, der bliver sat op. Så med de muligheder, der er i dag, kan piratjagten fortsætte i det uendelige. Vi kan anlægge tusindvis af sager, men der er ingen tvivl om, at det ikke er det, som vil komme til at løse de problemer. Men nu er der måske hjælp på vej til piratjægerne. I hvert fald så arbejder den danske regering i øjeblikket på at finde en løsningsmodel, som kan indebære, at der kommer afgift på brugen af internettet. Også EU har i flere år forhandlet med de fleste af de største lande i verden om at finde nogle bedre våben til piratjægerne. Men den aftale er slet ikke klar endnu. Indtil den rigtige løsning er fundet, så er der andre, der forsøger at gå en helt anden vej. De vil simpelthen gøre det både nemmere og mere attraktivt at overholde loven. Antipiratgruppen har travlt, meget travlt. Og faktisk kunne jagten på danske fildelere give brød på bordet til en mindre landsby. Vi kunne være hundredvis af mennesker ansat, og stadigvæk vil vi ikke komme til bunds i det her problem. For piratjægerne er op imod, at mange af os er vendet til, at musik og film ikke er noget, man betaler for. Man kan sammenligne med, hvis man laver en bod på et marked, hvor man sælger sin vare, og der så på en nabobod bliver solgt den samme slags vare, men netop ikke solgt, men foræret væk, så er det jo noget nær umuligt at få solgt noget fra den bod der. Ikke? Det er en umulig forretningsmodel. Men der er faktisk masser af lovlige tjenester på nettet, hvor kunstnerne får deres betaling, når vi køber musik. TDC's Play, Apples iTunes, diverse netbutikker, hvor man kan købe musik både som downloads og fysiske CD'er. Og så er der nye idéer på vej. En af dem er Flatter, der fungerer ved, at brugerne selv deler penge ud til de kunstnere, de kan lide. When you have a cake, you want to give slices to the people you like. Flatter helps you do that. En bruger betaler meget lidt til den enkelte kunstner, men som de siger på svensk. Många bäckar små blir en stor å. Introducing Spotify. Så er der Spotify, som giver adgang til alverdens musik mod en fast månedlig betaling. Whatever you want. Whenever you want. Kunstnerne selv har også en mulighed, Creative Commons. Her kan værkets ejer selv bestemme, hvem der skal have gratis adgang og hvem der skal betale. Henrik Molke er dansk talsmand. Det er sådan en slags måde at forbedre ophavsretten på. Så hvis jeg nu slår hans navn op på Wikipedia her. Det store netleksikon Wikipedia og 350 millioner andre værker er i dag udgivet på en Creative Commons licens. Erfaringen er, at når flere får kendskab til værket, er der penge at tjene. Det er det, man kan se, man kan bruge nettet til. Det er det her med at nå ud til nogle flere grupper og længere ud i de små årer, som penge bevæger sig i. Så vidt de mindelige løsninger. Antipiratgruppen efterlyser bedre våben. Og det politiske arbejde er i gang. Kulturministeriet har sat piraterne på dagsordenen, og til september kommer der et bud på en løsning. Antipiratgruppen ønsker sig den såkaldte brevmodel. I første omgang får synderen et brev med en advarsel om, at der foregår noget ulovligt på netforbindelsen. Hvis det fortsætter, får man endnu et brev med et lidt større udråbstegn. Og er der stadig pirateri på linjen efter tredje brev, kan det være, at man får uniformerede gæster. Kulturministeriets arbejde foregår samtidig med forhandlingerne om den internationale ACTA-traktat, der handler om at stoppe piratkopiering af enhver art. Traktaten er kontroversiel, fordi den kan føre til meget streng lovgivning og overvågning af vores færden på nettet. Nu kunne det jo være rart at slutte programmet med et bud på, hvordan man så kommer det her problem til livs. Men den løsning er der jo ikke nogen i hele verden, der har fundet endnu. Så vi må bare nøjes med at konstatere, at der tidligst til efteråret kommer et politisk bud på, hvordan både brugerne og brancherne bliver tilgodeset. Og indtil da, så vælger jeg i hvert fald at betale både for mine CD'er, min film og mine bøger. Magasinet Penge er slut for denne gang, men vi ses igen om en uge, og der skal det handle om iværksættere, som har et godt formål og tjener penge på det. På gensyn.
Som integrationsminister har hun lige besluttet at indføre pointsystem og stramninger over for udlændinge og indvandrere, er hun i lommen på Dansk Folkeparti. Som kirkeminister har hun sagt nej til homoseksuelle ægteskaber i folkekirken. Hvorfor? Og hvad siger hun til et lovforslag om, at homoseksuelle par skal kunne adoptere? Birthe Rønn Hornbech er min gæst i Jersild Live i morgen 21.25.